man kan jo ret vi brænder ret tæt på hinanden. What the fuck skal jeg lige for det? Et plot. 2 plot. 3 plot. 4 plot. 5 plot på væk med hinanden. Nej, hvis man godt må bruge en hack, når man selv så skal man gjort det. Fuck, så langsomt lige nu. Ja, jeg har hans farmer, og jeg går ud fra, at jeg bare skal farme dem. Oh, de 64 sugarcanes. Ja. Jeg skal nu jeg ved godt til lidt penge kunne have en super pickaxe. Og man ikke ved, at sådan her bare kan have en 8 pickaxe. Men det er fint hurtigt. Og synes jeg, den er for mig. Jeg kan løbe så meget, men jeg behøver ikke sådan en god pickaxe for at være en af de sindssyge mennesker. Jeg kan lige så bare til at give en raw pickaxe. Næste video så tror jeg, han raw pickaxe. Og en ting jeg skal gøre ved shift, imens altså gør andet sådan her PvP. Så virker den virker nemlig som anti-knockback. Og hvis du virkelig går til PvP, skal du ikke gøre det. Så jeg synes selv, jeg vil gå til PvP. Jeg har gjort det ret mange gange. Ja, jeg bruger han til sjov. Og min computer den fucker lidt med Minecraft, men det synes jeg er fint. Og det er forresten, som skim 2 dags for så måske en Sol Plus. Det er 93 millioner. Det skal sgu lave bombe på. Hvis jeg havde chance for at gå herinde, så havde jeg sgu gjort det. Så skal man også først have lov at måske bruge. Hvad fuck skal jeg lige for det der? Først jeg skal repaire min armor.
bare for at reagere noget mig selv. Så reparerer alle de almindelige ting. Og nu er alle mine penge. Og der fuck har jeg pil på mig. Boom. Jeg synes lige, at jeg er nogle pilskiller. Ja. Altså jeg er ikke lige sådan en type PvP mere. En gang så er PvP helt sindssygt. Der har ikke nogen, der får mig om solskab, så jeg kan ikke lægge ting i chestet. Så bliver jeg nødt til at gøre sådan her først. No. Sorry, hvis jeg kan have nogle musik i baggrunden. Bare en mor, der elsker en eller anden pige, der synger. Faktisk jeg har brugt nogle flere piger. Så jeg skal PvP. Okay, jeg går ikke, der er nogle mor for manden selvfølgelig dernede.